Hej alle sammen. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver et alsidigt gennemløbssetup, som både kan bruges på kysten, men også i put and take. Der findes rigtig mange take på, hvordan man laver sådan et setup, men det her det er mit. Det man skal bruge, det er, at man skal bruge nogle enkelkroge eller trækroge. Så skal man bruge nogle små svivler. Man skal bruge nogle perler, en plastperle og en gummiperle. Og så skal man bruge noget fluorkarbon. Og grunden til, at man bruger fluorkarbon til et rig som gennemløber, det er, hvis man fisker med rotationsblink, altså blink, der roterer rigtig meget på linen, så slides det rigtig hurtigt, hvis man gør det på nylon. Og nummer to, nylon er ikke usynligt, ligesom fluorkarbon er i vandet. Så det er de komponenter, man skal bruge, så lad os lige se, hvordan man gør. Det første, man skal gøre, det er, at man skal finde noget fluorkarbon. Og til kystfiskeriet bruger jeg typisk mellem 0,32 og 0,38. Det er sådan lidt på dagen, hvilket forhold, hvilket type blink, jeg har sat mig for at fiske med, osv. osv. Til put and take fiskeriet, der skal man bruge mellem 0,25 og 0,30. Det tror jeg også er ganske fint. Så igen lidt temperamentssag. I forhold til længden bruger jeg mellem 50 og 70 cm. Dog vil jeg gøre opmærksom på, at i og med, at man nu monterer en lille svivl, hellere starte med at lave det lidt kort, og så lave det længere og længere, jo mere rutine man får med at fiske med det. Fordi hvis man banker den der svivl op i sit topper hele tiden, så er det ikke særlig godt. Så det starter jeg med at montere mit stykke fluorkarbon på en lille svivl. Med en ganske almindelig blinkknude. Fugter linen, strammer til og klipper det overskydende line af. Og hvis man vil være en lille smule miljøbevidst, så lader man være med at smide det her fluorkarbon ud i naturen, fordi det forgår altså ikke. Så ned i lommen med det, så gør man en god gerning. Så tager jeg min gennemløber og monterer den med snuden først. Trækker den op til svivlen. Så tager jeg mine perler, og jeg kan godt lide at fiske med to perler. Jeg bruger en hård plastperle først, og så tager jeg en gummiperle bagefter. Og grunden til, at jeg bruger en hård plastperle, som den perle op mod gennemløberen, det er, så mit blink det roterer bedre. Et blink vil rotere bedre op mod et hårdt punkt, altså en hård plastperle. Modsat, hvis jeg havde sat min gummiperle op mod blinket, så vil der komme en masse friktion, og blinket vil ikke rotere på samme vis. Min gummiperle er med til at beskytte min knude, som jeg binder ned til min krog. Og den krog, jeg har valgt i det her tilfælde, det er sådan en Savage Gear krog, en rækket Savage Gear krog med en springring og en svejsering. Og grunden til, at der er de her ringe i krogen, det er simpelthen, at krogen får mere bevægelighed, når den er bundet på linen. Hvis man havde bundet den uden de her ringe, altså bare direkte på øjet, så ville den være fuldstændig fixeret. Og det giver ikke lige så gode kroninger, af min erfaring i hvert fald. Så det er det, jeg gør. Binder den ind i den svejsede ring. Igen. Med en ganske almindelig blinkknude. Fugter og klipper det overskydende line af. Og sådan ser det simpelthen ud. Voilà. Jeg har monteret en enkelt krog på en springring og en svejsering, en blød perle, en hård perle, min gennemløber, som jeg har monteret på et stykke fluorkarbon, op til en lille bitte svivl, hvor jeg monterer min hovedline i den anden ende. De her rigs, dem kan man nemt sidde og lave hjemmefra, og der findes masser af opbevaringsmuligheder til, hvordan man kan have med ude ved vandet. Jeg håber, I vil prøve at kaste jer ud i det. Det er rigtig effektivt. Knæk og bræk med det.